Jeg kunne også godt, vi skal simpelthen i gang med at lave en serie heraf, og det skal vi simpelthen gøre med en træningsvideo her. Vi skal i gang med at løfte nogle håndvægte her, og det der er målet, det er, at vi skal løfte den her. Åh, det kan jeg ikke nu. Men det er simpelthen målet med, at vi skal prøve det. Så og se, om jeg kan tage mig sammen og træne indtil jeg skal på ferie, altså næste år. Så jeg skal bare træne indtil næste år. Kun hvis der er så, fordi hvis jeg nu er skadet eller sådan noget, så må jeg da lige komme en dags pause eller sådan noget. Og jeg er desværre lidt syg, men serien er, når jeg er syg nu her. Fordi vi skal simpelthen i gang, der er ikke tid, der er ikke noget tid at spille nu her. Vi skal bare i gang med at træne, simpelthen, så det gør vi nu. Jeg starter ikke ud med at varme op eller noget. Vi går bare i gang med håndvægt i dag, og det bliver bare det, vi ser på i dag. Så. Og lad os gå her. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Det bliver hårdt det her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jeg skulle huske at gøre sådan her i hver video her, fordi kan man ikke se noget forskel i videoen og på thumbnail. Så det bliver thumbnail billedet her. Så skal vi også lige gøre det herovre. Hvad er med mig her med, at vi træner indtil jeg skal på ferie næste år, hvis jeg skal på sted. Jeg skal måske afsted på ferie næste år, så. Hvad er med mig? Så er der lige kæmpe like her og abonner hernede. Og jeg tror lige, at tage nogle flere, fordi vi skal sætte dem ind i min gang, vi skal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Det kan mærkes, mand. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Det kan jeg sgu ikke mere. Med dem her, jeg tog mig speeder op med dem her, med de her håndgreb her. Så vi ses lige med der fald her. Nu kan jeg ikke mere her. Jeg tror lige, som jeg kan tage 7 her nu. Nu kan jeg ikke 12, tror jeg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det er egentlig godt mærkes nu her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eller sådan 7, tror jeg. Jeg tager ikke lige der. Målet er simpelthen, at vi skal løfte den her, som jeg lige løftede før. Jeg har godt lagt mærke af for meget to. Så jeg skal altså i gang med at træne. Det skal jeg have i nogle tricks med, at jeg skal træne hver dag, eller skal træne hver anden dag, eller skrive gerne en kommentar og finde ud af, hvad jeg skal gøre hver dag. Jeg skal nok komme i gang med de her træningsvideoer, selvom jeg måske er syg, eller ja, noget andet. Så vi skal altså i gang med at træne her. Det skal vi altså. Så tak fordi I så med. Husk at give en like og kommentere hernede, og abonner. Vi ses i næste video. Hej hej.